Frank og venner hed Klovn, da vi lavede det allerførste program, nemlig en dummy. Den er aldrig blevet sendt noget sted, og måske meget godt. Lad os prøve at se på det. Den er vel 3 år gammel. En vigtig ting er, at Claire spiller din kæreste, så man ikke tror, man skal til at forstå det. Nemlig, Claire var så sød at stille sig selv til rådighed for dummyen. Lejligheden, det er jo heller ikke den vi bruger i Klovn. Det er jo bare en kostumier, som har sagt, fint lån den her lejlighed. Ja. Det forklarer de stærke farver og alt den tekstil, der er i lejligheden. Og det gjorde så, da vi så det, så tænkte vi, Frank skal bo lidt mere fint. Ja, lidt rigere. Sådan, lidt rigere, lidt mere klassisk enkelt, ikke? Ikke at den kostumier er fattig, men hun er bare ikke så rig, som vi gerne vil være. Altså, det ser lidt for venstreorienteret ud. Ja. Det er sådan et keramikværksted. Der har vi jo Hitler. Ja. Det er ikke der meget mere at sige om ham. Nej. Nej, det er jo det. Han var lidt sindssyg. Ja. Så hvad er det, du kan godt lide med den der? Nå, jamen. Det er jo fordi, vi begge to jo altid har været meget fascineret af Hitler. Han er jo den ultimative ballademager. En rigtig frækkert. Han er klassens skidte-dreng. Ja. Men alligevel også for nogle ting igennem jo. For noget for hånden. Og så har han jo for os, som er så unge, også en historisk figur, som man godt kan tillade sig at gøre lidt grin med. Og hver gang man hører om Hitler, så bliver man overrasket over mennesket. Ondskaben. Ja, hvor vanvittigt sindssyg han var. Ja. Her med briller og ubarberet. Det ser vi ikke meget af i Klovn, da det virkelig gik for os. Det var ligesom jeg kiggede på mig selv og sagde, jeg bliver nødt til også at se rigere ud. Jeg kan ikke have det der Andersen Mattesen hoved, var helt skaldet og så ubarberet. Der må være noget mere stil over det. Ja, vi er begge to meget unge at se på. Og meget kort hår. Vi stod lige og snakkede om Kasper og Ibens Ringhøjskole. En god idé. Om vi eventuelt kunne overtage hende, eller låne hende. Rigtig god idé. Ja, det er i hvert fald. Det er jo siden blevet til et afsnit. Ja, delvist, ja. Det var, som vi begge to skrev et afsnit for at se og komme i gang, og så valgte vi så at prøve det med rengøringsskolen, som jeg mener, du skrev faktisk. Nej, det var det lille element. Nej. Jeg tror faktisk, at det var en sammenblanding af de 2 afsnit, vi endte med. Var det ikke? Nej, jeg skrev en lang en jagt på scooter gennem en tehandel. Det er rigtigt, ja. Og noget med en lastbilchauffør. Okay. Noget, der fik produceren til at græde, fordi hun kunne regne ud, at det kostede mere end 500 kroner. Ja, det var for dyrt, at hvad fanden skulle vi få fat i en scooter, kan jeg huske, et af argumenter, der var. Ja. Altså en 45 knaller, det var simpelthen uden for budgettet på det tidspunkt. Og der var en scene, hvor du lod den køre igennem et lyskryds. Hvordan skulle vi kunne styre lyset i lyskrydset? Vi kommer til at holde der en hel dag, sagde hun. På den måde troede man, at man ikke havde noget med, nogle rekvisitter med, der ikke kunne være i en kasse på den her størrelse. Ja, størrelsen på den kasse blev diskuteret meget. Ja. Vi mente, den skulle være så stor, og andre mente, den skulle være så stor. Jeg kan ikke have den her. Okay, så finder jeg et eller andet. Hej! Altså, tematikken... Det kommer meget sjovt, må jeg lige sige. Det kommer meget sjovt. Ikke her, det kan vi simpelthen ikke. Det er muligvis en hos Michael. Han er lidt Laudrup? Nej, der siger du Laudrup, og der er hvad der siger, jeg kender ikke Laudrup, der er vi ikke så trænet i positionen. Siden han kom Laudrup jo med. Nå, men det var nu meget sjovt alligevel. Ja, det var sjovt. Det er også selvom du ikke spiller helt med. Ja. Ja, så kender vi så Laudrup, ja, det er rigtigt, faktisk. Det er måske det største ting, vi har opnået gennem Klovn. Ja, det var virkelig, virkelig sjovt. At få lov til at lave nogle scener med ham. Hvad er det der? Det er La Bamba. Må du godt det egentlig? Nej, det må jeg ikke. Vi er blevet sidenhen forbudt at synge. Fløjte. Nynne. Noget, der ligner en kendt melodi, fordi det giver nogle rettighedsmæssige problemer. Så skal man betale penge, så vanvittigt er det faktisk. Så hvis man lige kommer ind og siger, hej, her har I mig tilbage, så er der allerede. Det koster. Ja, så er det ud. Så kan du ikke bruge det. Sådan noget som ringetoner skal man også være meget opmærksom på. Hvis det er en melodi, så koster det. Og det er ikke pjat. Ja. Jeg synes nu, Mia er fantastisk som din kæreste. Jeg synes nu også, Claire gør det ganske godt her. Ja, helt sikkert. Vi var lidt bange for, at sproget blev for stor en barriere i at man kunne holde ud og gætte så til, hvad der blev sagt i alle udsendelserne. Ja. Så vi skal køre til Kasper med det samme. Ja, men det er da også... Så hvorfor kan vi ikke køre til middag nu? Hæ? Jamen, er vi ikke også på vej derhen nu?
Har vi ikke allerede? Men det er sjovt at se, der sker jo ikke helt så meget som i de sidste afsnit, synes jeg. Så lige nu keder jeg mig faktisk en lille smule. Det er fint, du ikke selv på. Ja, det er klart. Og det er derfor, jeg bedre kan lide de andre afsnit, hvor jeg er mere med. Begge to. Tuder ud af begge hoveder. Så er der måske noget at kigge på. Nej, men altså... Jeg ved ikke, hvorfor vi gik meget op i at Mette, ligesom Mette Lisby, som jo også var sød at hjælpe os, at hun skulle have bamser i baggrunden. Kan du huske det? Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gik meget op i det. Det er det storyline jo. Det er jo noget med, at Nikolaj Sten, som spiller ens kæreste i det her afsnit, også har bamser. Her... Du er langt mere... Direkte. meget mere hård, direkte... Ja. Der er fyldt med billeder af nøgne piger. Nej. Og der ligger massevis af billeder, nej. og det er så klamt. Problematikken er jo den samme, som vi altid arbejder med. Altså noget med piger og mænd og... Nogen har dummet sig, og nogle hemmeligheder. Nogle nøgne damer, ikke? Jamen, det er lige meget. De er jo unge. It's a mad world out there, Mette. Hvad var det? Hvad er det for noget med det? Hvorfor taler du engelsk der også pludselig? Kan du forklare mig det? Formodentlig inspireret af Claire. Men der er nogle meget sjove elementer, det der med, at man slår op med hinanden, og så påstår man, den andens hund er væk og gemmer den og sådan noget. Der var mange, altså... Ja. Det man gør med sådan et afsnit som det her, det er jo, vi kigger på det 1000 gange bagefter, så siger vi, det er godt, der aldrig bliver sendt. Det gør det så nu, men altså bliver det ikke sendt, og så finder man ud, hvad der egentlig fungerede, ikke? Ja, det hele er mere upoleret og mere upræcist. Men jeg synes, der er masser af sjove ting i den domme. Det er også derfor, vi fortsat. Det så der lovende ud, tænker vi. Det kan vi da godt få til at svinge. Ja, bestemt. Jeg stod lige og skulle ringe til dig. Nå. Jeg har fået dit nummer af Kasper. Yes. Og Claire, jeg har brug for rengøring. Brugte vi egentlig en anden ringerskole, eller brugte vi hende der igen? Det kan jeg faktisk ikke huske. Nej, vi brugte ikke hende. Vi brugte den anden. Men hende der har vi da brugt nogle forskellige ting, har vi ikke det? Nej, ikke i... Nej, ikke i nogen af de afsnit, vi har lavet indtil nu. Hvad med Langt fra Las Vegas? Ja, der brugte vi hende. Var du med i Langt fra Las Der Vegas? spillede hun en død bedstemor. Creamy? Nej. Nej, det var Grete Rugård. Hende der hedder noget andet. Hun hedder... Nej, nu er du... Ja, så er man så dumme sig. Hvad er Det er en for god lille detalje, Mette laver der. En lille mund, hun placerer på siden af sin mund. Det har vi gjort mange gange. Dobbeltmunden. Altså også fordi hun visker lige med den der hånd der. Er du stadigvæk på vej ned på Revendårsgade? Jeg har sagt ja, ikke sandt, så jeg kommer. Vi ses, Anna. Er det ikke din egen bil, i øvrigt, vi kører Jo, i? på tidspunkt? det er så. Det er jo så nogle gamle udsendelser. Hvad er der egentlig blevet af den bil? Den har jeg stadigvæk. Og så lærer man også noget om, hvor meget man ikke kan se gennem et vindue her, ikke? Ja, i hvert fald, hvis det er en gammel bil, som man ikke vasker. Vi skal hygge sig, Karo og ham. Så jo mere ligesom vi bare går ind i familiebilledet derinde. Vi har på det tidspunkt placeret kameraerne en lille smule anderledes. Det kan man jo se, når man sætter kloven nu. Så er kameraerne lidt mere ude på siderne. Det er et større arrangement, når vi laver det nu. Det er et større arrangement. Vi kører rundt med et gigantisk sådan kamera-rack på køleren. Der kan overhovedet ikke se ud, nærmest. Og har meget svært ved at se ud. Og det er småfarligt, og man kører højst 30-40 km i timen. Og til stor gene for andre bilister på Frederiksberg. Rammer tit en cyklist. Så får vedkommende lige en DVD. Ja. Når det så bliver udskrevet, så får de måske også en autograf af en art, ikke? Det er ikke vores. Det kunne jeg da gøre. Det kunne jeg gøre, Det kan Kasper. du gøre. Jeg køber en gave til hans dreng. Det kan du godt gøre. Det vil være fint. Det er jo en meget sød lille ting. Har I ikke fodklæder? Undskyld. Se her, der er også et element, vi bruger sidenhen, ikke? Der har vi Laura Christensen, som altid hjælper os. Har du ikke rettet det, Frank? Og der er jo den scene med, at Frank kigger på hendes røv. Ja, den bruger vi i Irma-pigen. Den bruger vi nemlig i Hjemmepigen. Altså først jeg får en idé om at kigge på nogens røv, så skal det med i et eller andet afsnit. Jamen, du får også idéen tit jo. Ja. Jeg kan ikke se, altså, du kan pakke det ind i hvad som helst. Der kan jo ikke se en skid af det alligevel. Du kan ikke engang tage prisen af, du kan bare aflevere den. Jeg kan ikke se noget. Det er et meget sjovt dilemma egentlig, at give en blind dreng en gave. Det tror jeg faktisk, vi skal skrive ind i 5. sæson. Ja. Det er jo et sjovt billede, det der også to. Hvad fanden laver du, mand? Jeg er 17 år, og jeg står og hjælper dig med at købe et fodklæde. Hun var jo ikke 17 år på det tidspunkt.
Hun er da ældre. Ja. Ja. Hun er forkendt jo til at spille den rolle i virkeligheden. Det er kun Ja. fordi, det er en udsendelse, der ikke skal vises. Fordi i virkeligheden, hvis hun skulle med i Klovn nu, så skulle hun jo spille sig selv, ikke? Ja. Men på det... Det er nok virkelig dårligt, hvis du med det. Men det var lige før, det var det værd. Det var fandme en god røv. Hej, lille ven. Ikke med dig. Han kan se. Der skal du lige have en ekstra joke ind. Ja, der skal lige hive sådan en joke hjem der. Egentlig mærkeligt nok. Hvad du har lyst til? Du ikke må se Nikolaj længere. Det kan jeg overhovedet ikke forstå. Kunne du godt lide ham? Jeg synes, han var idiot. Det er jo Nikolaj Sten. Ja. Og det er jo ikke fordi, at Nikolaj Sten og Mette ikke er gode, at de ikke er med i andre afsnit. De simpelthen ikke har lyst. Nej, jeg vil sgu rigtig gerne bruge Nikolaj Sten ved en eller anden lejlighed. Det skal vi også lige have gjort. Ja, og Mette er også. Sød og dygtig spiller. Mette er jo i London, og så vil jeg nå det simpelthen. Og har vist også sagt, at hun ikke gider være med i noget dansk dramatik i en periode. Prøv at se, hvor godt han spiller. Det tror jeg der på. Der var lidt med nogle tilfældigheder på det tidspunkt, vi arbejdede med, Ja. som, at man kan tilfældigvis møde hinanden. Det gør vi ikke så meget mere. Nej, det bliver lidt for tilfældigt det hele. Det bliver så tilfældigt, at det ikke er tilfældigt. Vi synes måske, du har opført dig rimelig røget, så... Altså, der er ikke noget, det er ikke så slemt faktisk. men det... Vi har bare snakket lidt om... Okay. Men vi har bare valgt side, Nikolaj. Jeg kan sige det. Prøv at sige det til dig nu. Vi har valgt side, og vi går med det. Vi har valgt side. Det der med at vælge side i et kæresteopgør, det har vi jo også arbejdet lidt med. Der følger medløberen med, ja. Det er meget sjovt. Får du giver den gas, Frank, ikke? Jeg giver den gas. Ja. Det er jo ikke sådan, at vi har så få idéer, at alt skal bruges, men det er bare meget sjovt at se, at der faktisk er nogle ting, der går igen. Ja. Der er masser af idéer hele tiden, Frank. Hele tiden. Bam, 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 bam. Ja. Så ved vi det. Det fik Frank lige flettet fint ind. Det er jo så faktisk min egen lejlighed, vi bruger. Den er kendetegnet ved, at der hænger meget lidt på væggen. Ja, der er ingen møbler er faktisk. Kan vi lave det en anden dag? Jeg kan jo ikke se den, så det er jo ikke noget, der ligesom går ud over ham. Hallo? De er 17 år gamle. Det er 17-årige piger. Jeg bestilte den på internettet. Ja. Så. Til min adresse, så vi er begge to partners in crime på den der. Så vidt jeg husker, så er det der også viser, at det er en domme, det er, at det skal foregå om aftenen, det her. For det der dreng, den blinde dreng skal sove. Og som man kan se, så er der jo en kanon sol ind igennem vinduet. Der. Der er på intet tidspunkt mørkt, og det altså... Ja. Hvad er det? Her, Buster. Tak. Ja, det er en gave, jeg købte til dig. Tak. Kan du mærke, hvad det er? Men han var jo ikke blind rigtig, jo. Nej. Det var bare en almindelig dreng. Brugte vi ham som armbåg? Træd her, Buster, prøv. Så er der lyde, Buster. Og så med den anden fod. Michael! Og så bare højre igen. Det er meget Det er et meget sjovt billede, det der faktisk. Ja, det er din lejlighed, Frank. Ja. Der er blevet pæppet lidt op siden, er der ikke det? Ikke meget. Nå. Det er samme bil, samme lejlighed. Og min kæreste har gjort en del. Vil jeg sige sidenhen. Ja. Det er intet ændret sig. Nej, men det er 20 år. også det. Det er det samme, og det er Rørvig. Har du stadig det der kaffebord der? Ja. Det er godt. Det er vigtigt for... Sofaen. Parketgulvet. Og nu drikker vi jo rigtig øl. Det startede jo der i Dommen. Ja. Det ved jeg, at folk har fulgt meget med i, om vi drikker spiritus nu. Og det gør vi. Se nu, scenen er jo egentlig meget sjov, hvorvidt du tjekker, om han sover. Problemet er, at det virker bare ikke, når det er lyst udenfor. Nej. Og han sidder nærmest i en overfrakke. Men sådan er det jo, når man laver en dummy. Det handler jo om bare at markere historien. For ligesom at se, om historien fungerer. Det er jo klart, at skulle lave det. Nu, For real. Ja, Så er vi selvfølgelig masser af ting. Så skal du ikke have jakke på for helvede heller, vel? gjort helt anderledes. Nej, jeg skulle ikke have haft jakke på. Du skal have pyjamas på. Sådan et afsnit, der er utroligt billigt at lave, fordi vi overhovedet ikke... Det sjove er jo, at du træder på det tæppe. Ja. Frank, hvad laver du for helvede? Stop. Hvad er der sker der? Altså, jeg tror også, det vi egentlig arbejdede med, at du faktisk ville forsøge at få ham til at tie stille på et tidspunkt. Kan du huske det? Ja, nærmest og lægge en pude over hovedet på ham. Var i hvert fald op at vinde. Ja, i hvert fald op at vinde. Det er sjovt med Kari. Kari, det er jo egentlig bare sjovt at sige, at Kari har en blind dreng. Ja. Og så tænkte jeg, at dommer, lad lige spørge Kari, fordi han er en flink fyr. Ja. Og så spillede han skide godt, og var enormt positiv og sød, og var rigtig god. Og så vil jeg ligesom tænke, at han skal fandme være med hele vejen igennem. Ja. Og det har han været. Ja. Og vi har været rigtig glade for
Fordi Karo er jo ikke det er jo ikke en, vi omgikkes, hedder det, før. Nej. Det er simpelthen kommet gennem det her, ikke? At vi ikke bruger vores egne lejligheder skyldes jo 2 ting. For det første, at vi bliver enige om, at vi skal være en lille smule rigere, end vi egentlig er. Derfor ryger bilen også ud. Men den anden ting er også, at det går op for os, hvor besværligt det egentlig er at have et filmhold derhjemme i 8 timer i træk. Det er svært at leve et normalt liv samtidig med. Så vi er jo nødt til at rykke ud af vores egen lejlighed. Hvis lejlighed er det her? Det er stadigvæk min. Nå, der kan man virkelig se, hvor lidt jeg er blevet inviteret hjem til dig. Det handler om, hvor lidt du gider at komme, ikke? Lad os få en invitation, så ser vi det derfra. Jamen, så er du inviteret hjem til mig i dag. Ja, det vil jeg da gerne. Eftermiddag. Ja. Det er da godt. Min søn sidder derude, det vil jeg gerne med, så kan vi hygge os. Jamen, I er velkommen i hvert fald. Tak skal du have. Til en kop kaffe. Også til din søn. Altså en stærk espresso til min 7-årige søn. Ja. Så han har også bamser, det jeg ved ikke det. Det giver jo ikke en skid, jo. Nej, det er lidt svært at forstå, hvad det går ud på. Men så lærte man det, at det skal være mere tydeligt, altid, hvis man skal bruge det til noget. Det er jo krævet, at Frank på et tidspunkt peger på en bamse, der tager den op og siger, hvad er det her for noget? For at man ligesom får... Ja, eller han flytter med alle bamserne, eller sådan et eller andet. Ikke? Fordi nu har han lånt lejlighed, så kommer vi op, så er bamserne der i forvejen, jo, tror man. Jeg kan faktisk ikke lide porno overhovedet. Og det er jo vanvittigt statement. Det var jo en svær scene at lave den der. Ja. Jeg tror faktisk, det var den sværeste nogensinde. Fyldt med billeder. Prøv, det er ikke mine billeder for det første. Den computer er købt brugt, og ham jeg har købt den af... Ja, den har vi hørt mange gange før, den historie der. Det er ikke mine billeder, det er en brugt computer. Fy for helvede, Nikolaj Sten, som menneske. Godt. Og det gør mig helt vildt ked af det, fordi at hun ikke kan forstå, at jeg... Så... Der er så mærkeligt mere, der er mere dogmepræg i billederne også. Det er sådan mere hårdt billede, ikke? Ja. Det ændrer vi også på bagefter. Jeg synes, man føler personerne langt bedre senere. Ja. Her markerer vi mere. De er godt her. Hey! Wow, fuldstændig rent. Hvad er det? Så er det gjort rent der, ikke? Og det skal selvfølgelig... Der lærer vi rigtig meget af det her, hvor vi finder hende død. Ja. Rengøringskonen. Hun har pudset vinduerne. Ja, det er også... Jeg vidste ikke engang, der var et vindue her. Jeg lige i hesten. Du er mere jysk, er du ikke det? Er du mere sådan oppe i tempo? Jo, har lidt mere energi og er lidt mere uderfarende, tror jeg. Det er jo fordi, det er første gang, kameraet ruller. Jo mere man kommer ind i det, jo mere afslappet og stille og roligt bliver man. Så er den galt her, ikke? Der er også lige kamera i billedet, sådan der. Altså, det er sådan, når man arbejder med ældre mennesker, det er virkelig, sådan en scene er virkelig besværligt at få en der ned, så man bare ligger. Ja, altså, også fordi gamle mennesker kan ikke ligge på særlig mange måder, uden det bliver meget, meget ubehageligt. Og de kan aldrig komme op igen næsten. Altså, det er som en skildpadde ligger på ryggen, ikke? Altså, sådan er det at arbejde med ældre skuespillere. Ja, sådan er det. Vi ville jo gerne have haft, hun har ligget i en mere forkvaklet positur, som man jo gør, der var det når vildeste. man er faldet omkring. Det var det vildeste, hun kunne lægge. Det var lige. Ja. Anna betød for os, tror jeg, rene hjem. Hold nu kæft, Frank. Der er meget sådan god pinlighed, der bliver bygget op her, ikke? Men altså, også... Altså, det er jo så... Hvis ens rengøringskone dør, det er jo ikke så slemt. Altså, som det der. Er det det? Mindre man kendte hende. Det synes jeg faktisk er en god scene, det der. Ja. Altså, det er måske den mest vellykkede scene i Dommen. Man kan virkelig mærke pinligheden og så videre. Sidde og prøve at komme i tanker om en erstatning, altså. Det virker da lidt upassende. Men vi skal faktisk snart. Men man kan sige... Skidt og skød. Kasper-figuren her er heller ikke så hård. Helt så hård, vel? Nej. Men det handler også lidt om, hvilke historier. Der er ikke plads til det heller. Du kan udfolde dig i, ikke? Nej, der er ikke plads til det her. Jeg har overreageret og... Ej, ved du hvad, det er han derude, altså. Jamen, Nu kommer Nikolaj kraftedeme. skal han herop? Han er på vej herover nu. Med blomster og alt muligt.
Det er ikke for jer. Det er også usædvanligt, at du opdager noget, som Frank ikke opdager. Det er næsten altid Frank. Det er jo sådan, at kameraet følger Frank, og seeren ser faktisk ikke noget, som Frank ikke har set. Meget, meget sjældent bliver vi nødt til det, ikke? Men altså, Ja. altså. Det er måske meget god måde. Skal jeg åbne og smide dem væk med det samme? Jamen, jeg kan godt, altså, hvis han også har blomster og sådan noget. Så. Nu er Frank jo lidt presset, fordi at han har været derovre og set det der forsøg at se porno. Men man føler ikke rigtig det pres. Jeg har ikke noget vel til dig, Nej, overhovedet ikke. Og Mette, jeg er lige her, hvis han laver et eller andet. Det er for Kasper er så aggressiv egentlig i den sag. Normalt vil han altid vælge mandens parti jo, fremover. Det kan være, du tror, du kan dupere i dem med den bemærkning. Eller Mette. Ja, eller Mette, ja. Ikke usandsynligt. Hej, har du sagt hej til Nicolaj, Kasper? Hej, Nicolaj. Der vil man selvfølgelig også have lavet et billede af Frank ude bagved, hvor han står med en hund, der stiger på ham. Og høre det der. Jamen, nu var der ikke råd til hunden. Det Nej, og det er også svært at få en hund til at bide på en måde, der ser sjov ud samtidig med, at man... Men Frank har nu afsløret Mettes løgn. Ja, det er det, der sker. Frank har afsløret Mettes løgn, ikke? Ja. Jeg forklarer mig afsnittet nu, fordi jeg selv er i tvivl om, hvad der foregår. Jeg ligger på den, ikke? Så det vil være meget fedt. Det gør jeg altså ikke, Nicolaj. Det er ikke, hvad Frank siger i hvert fald. Så er du idiot, Frank. Det er på en eller anden måde meget voksent, synes jeg. Ja. Egentlig mere voksent, end vi endte med. Men er det ikke rigtigt? Altså sådan stemningen. Jo. Måske fordi det er virkelig, det er ikke så tegneserieagtigt, fordi det er sådan en lidt almindelig hjem og lidt grovere look. Men der er heller ikke særlig meget historie i det afsnit. Det er også derfor, at der er utrolig god tid ved enkelt scene. I går var der ikke en klar aftale om, at vi ligesom var på Mettes hold. Det har vi aftalt med Iben, det har vi aftalt med Claire. Ja, det er skide. Det var det, jeg sagde. Det kunne svært at undgå at møde ham. Vi kører selv over. Claire, vil du med? Ja. Jamen, jeg vil gerne køre med jer. Altså problematikken, der sidder en bil. I hvilke bil er det? Det har vi simpelthen ikke kunne slippe i 40 afsnit. Nej. Kører I 2 biler, eller hvad? Ja, vi kører i 2 biler. Det der fatter ikke en skid. Jeg er lige efter jer. Prøv, det der fatter ikke en skid. Det er en meget dejlig melodi. Det er bedre. Ja, den skulle jeg bruge i stedet for. Den er vist ikke helt gratis. Nej, nu er det den der svineri, det der Frank. Hvad er det for noget? Jeg er sikker på, at han har en lille kanin eller et eller andet under dynen. Han kæler for. Hvorfor skal vi have det der? Hvorfor din hånd er skåret i stykker? Eller? Men det ser man jo meget dårligt igen. På det tidspunkt er vi ikke så gode til at fortælle den slags. Han er blevet bidt af hunden selvfølgelig, og det giver ham jo nogle vanskeligheder med at onanere. Selvfølgelig med sin højre hånd, der jo ofte er den foretrukne hånd. Så nu onanerer han så med den venstre, og det giver ham på en eller anden måde en form for mælkesyre i venstre arm. Så han er svært ved at gennemføre en almindelig onani-session simpelthen. Men det forstår man meget dårligt. Det vil man gøre med til sådan en svinagtig måde at omtale. Noget så flot som onani. Jeg tror lige gerne, jeg vil se det igen. Og tak til Electric Park. Det var fint. Ja. Det var sjovt at se. Ja, det var så.